Goddag, mit navn er Morten Olsen. Jeg arbejder i Business Sources, hvor vi hver dag understøtter virksomhederne med at vækste. Vi har en matchmaker-rolle, som jeg sidder med, som har fokus på, at virksomhederne finder den bedst mulige arbejdskraft. Så står du og tænker, hvad er mulighederne i Horsens, og hvordan får jeg et godt arbejdsliv i Horsens? Så vil jeg rigtig gerne fortælle dig om de muligheder, vi har her i Horsens. Så tag kontakt til mig. Jeg vil rigtig gerne hjælpe dig.